det er sjovest, hvis du falder. Hej, far! Jeg skulle lige have handsker på, drengen. Det er ikke fair. Hvorfor? Men jeg er nået hele vejen rundt ind til midten før dig. Ja, jeg skulle lige have handsker på. Excuses. Det er fad, vil du have? Jeg har film. Er du klar?